Hej, kendt for bekendt med SP15-300PA. Hvis du er ude efter en enhed til Kubo 15, af det her lille hornkabinet, så er den her oplagt. Den har været brugt flere gange til Roskilde i Kubo 15 og fungerer rigtig godt. Grunden til, at den fungerer deri, det er dens lave Q-værdi i forhold til dens egen resonans. Så det gør, at du har et forhold, som du kalder for EBP-værdien, som ligger til den høje ende. Det gør også, at du kan bruge den i et lille basreflekskabinet og stadigvæk få en rigtig god bas. Men den høje EBP er altså det, der gør, at du kan bruge den til horn, hvor den stadigvæk lyder rigtigt. Og det kan virkelig være problemet at finde en enhed, der er egnet til hornbrug. Men det kan du altså her med SP15-300PA. Den er på 300 watt RMS, 600 watt musik, og så ligger den på 101 decibel allerede. Så selvom du ikke sætter den i horn, er den jo ret effektiv over for forstærkeren. Men får du den i hornet, så er der virkelig smæk for skælling ud af de begrænsede, måske begrænsede klasse D watt, som der er til rådighed. Her er det kendt for bekendt med SP15-300PA. Kære det sjov med projekterne. Hej hej.